Hej, i den her video der vil jeg gerne vise jer, hvordan man kan skrive et SEO-optimeret blogindlæg. Så det første du skal gøre, det er at lave en søgeordsanalyse. I din søgeordsanalyse, der skal du finde frem til, hvad er det for nogle søgeord, du gerne vil optimere imod. Og dine søgeord, de skal være et match mellem det emne, du skriver om i dit blogindlæg, og hvad er det, din målgruppe søger på Google. Dernæst så skal du lave en liste med de søgeord, du gerne vil bruge i dit blogindlæg. Og til sidst så kan jeg anbefale dig for at lave den her søgeordsanalyse at bruge et hjælpeværktøj som Google søgeordsplanlægning, SEMrush eller Ahrefs. Jeg vil nu tage dig med step by step, hvordan jeg har lavet et SEO-optimeret blogindlæg for virksomheden Talent Insight. Emnet i blogindlægget det er, at man kan bruge deres talenttest til personlig udvikling. Og jeg bruger SEO-værktøjet SEO.ai til at skrive mit blogindlæg i. En anbefaling er at bruge det, men det behøves ikke. Så det jeg starter med, det er at finde ud af, hvad er det for nogle søgeord, jeg skal bruge. Mit primære søgeord her er personlig udvikling, og min sekundære er motivation, arbejdsglæde og karriereudvikling. Så det jeg begynder med, det er at lave min overskrift. Overskriften det er også titlen på blogindlægget, som kaldes en header. Du har kun én header, og det du skal sørge for at have med i din header, det er, at det indeholder de vigtigste søgeord. Det fortæller, hvad læseren vil få ud af at læse dit blogindlæg, og det er maks og gerne mindre end 60 tegn. Næste step, det er, at du skriver selve blogindlæggets brødtekst. Det er vigtigt her, at du skriver en unik og spændende tekst, som indbyder læseren til at skulle læse videre. Så jeg starter her med at skrive en introduktion, der fortæller om, hvorfor emnet er interessant at læse om, og jeg husker her at inkorporere min søgeord og gerne første eller anden sætning. Dernæst skriver jeg en underoverskrift. Her sørger for, at jeg igen at bruge mit søgeord, enten mit primære eller mit sekundære. Jeg bruger her personlig udvikling. Overskrifter de er vigtige, at Google bruger dem ligesom til at finde ud af, hvad er det, der er i fokus i din tekst. Den her underoverskrift, den gør jeg til enten en H2'er eller en H3'er. Nedenunder der skriver du din brødtekst, og i din brødtekst skal du have fokus på at være forklarende, og skal igen sørge for at inkorporere dine søgeord naturligt. Jeg har lige highlightet her, hvor jeg for eksempel har mit primære søgeord henne. Og så bliver jeg sådan set ved igennem blogindlægget. Jeg skriver her igen en underoverskrift, hvor jeg bruger mit søgeord karriereudvikling. Så du skal kategorisere dine underoverskrifter som H2'er eller H3'er, og du skal bruge dem til at inddele din tekst i afsnit. Og det er vigtigt at dele sin tekst op i afsnit, fordi så er det nemmere for læseren at skimme igennem dit indhold, og det er nemmere for Google at finde ud af, hvad er det, dit blogindlæg handler om. Så her så kan I se, at jeg har igen lavet en H2'er, og har sat min brødtekst ned under, og til sidst har jeg lavet en H3'er. Og det allersidste, du skal benytte, det er linkbuilding. Jeg benytter mig af intern linkbuilding, som går ud på, at du linker i dit blogindlæg til andre sider på din hjemmeside. Intern links, det består af en ankertekst, og min ankertekst her, det er prøv vores gratis talentindikatortest. Så når en læser klikker på den tekst, så skal de ledes videre over til den side på hjemmesiden, hvor de kan tage en talenttest. Og ved at bruge intern linkbuilding, der hjælper du dine læser med at først og fremmest navigere rundt på din hjemmeside. De bruger også højst sandsynligt længere tid på din hjemmeside, og så forstår Google bedre, hvad er det din hjemmeside den handler om. Til sidst har jeg lavet en huskeliste, så det hedder sørg for at lave en søgeordsanalyse, hvor du finder frem til de søgeord, du gerne vil optimere imod. Dine H1'er, de skal indeholde dit søgeord. Dine H2'er og 3'er, de skal indeholde dine primære eller sekundære søgeord. Du skal bruge de her underoverskrifter til at inddele din brødtekst i afsnit. Og du skal sørge for, at din brødtekst er forklarende, hvor dine søgeord indgår naturligt. Til sidst så skal du benytte dig af linkbuilding, der linker videre til